Hej YouTube. I dag vil jeg vise min egen profil her på MSP. Undskyld. Ja. Skal lige tjekke til mine beskeder. Okay. Det her er sådan første gang jeg laver en video, så det er faktisk lidt underligt for mig. Ja. Så jeg blev VIP fra 2 dage siden. Det var jeg meget glad for. Ja, så skal jeg lige ud og finde nogle venner. Jeg har kun sådan 11 venner. Ja, det er lidt svært at forklare sig. Ja. Jeg går ind på Storcenter, og jeg blev sådan VIP i 3 måneder. Og nu driller den igen. Det må jeg altså undskylde, men jeg må lige logge ud og ind igen. Ja, det må jeg undskylde, men ja, den kan nogle gange godt drille lidt, så. Ja, og jeg har tænkt mig at lave en artbook i dag. Ja. Og look, så ja. Går ind i filmbyen, og så går jeg ind på, nu driller den igen, bare fordi jeg lige loggede ind. På artbook. Går jeg på lav en ny artbook, og skal jeg lige her ned. Skal jeg tage en af mine dyr med, eller tage en smiley. Smiley. De her cute øjne. De er altså ret cute. Skal jeg lige få udvide dem. Tror jeg godt, jeg vil tage den her mund. Men jeg skal lige også forstørre den hurtigt. Ja. Det synes jeg ser cute ud. På en måde altså. Hvis I synes den ser cute ud, synes jeg også. Den kan måske godt trænge til at... Ja, nu ved jeg ikke lige, men okay, det her bliver lidt svært. Så glemmer jeg det bare og sætter den. Jeg har lavet en masse arbejde. Jeg gider ikke have noget med nuttet igen. Det har jeg haft en masse gange. Lad mig se. Skal jeg lige se, hvad man kan... Okay, jeg laver bare et lille uskyldigt spøgelse af en eller anden art. Eller vel, jeg skal lige have en baggrund. Og det må jeg altså lige undskylde, men jeg vil lige have en baggrund. Det er lidt nyt for mig her, det her. Ja. Skal jeg ned og finde en baggrund. Og tager jeg en sort baggrund. Ja. Skal jeg en figur. Ja, skal jeg lige have mig. Ja, der er hun. Og så
skal jeg have min veninde Signe herhen. Ja, det er hun. Godt. Den skal måske lige... Eller ej, den gider ikke. Nå, så lad os se, hvad vi kan indrette lidt på det. Jeg viser jer bare, hvordan man laver Narbok, hvis man er ny inde på Movie. Okay, det var måske lidt dumt sagt, men... Ja. Tager jeg bare et eller andet som en... Ja. Lad mig se, hvad jeg kan finde. Så laver jeg bare en fest af en eller anden art. Chokoladevandfald og lidt af det her. Ja, jeg er faktisk sådan set ligeglad. Skal jeg have en animation ind der? Nej, vent lige, jeg skal lige have et hoved på. Glad. Skal jeg have en animation, og jeg skal danse. Disco. Yeah. Okay, og hun skal have et overrasket hoved. Ja, så skal hun også have en animation. Jeg ved ikke, om hun har en, der kan danse. Eller jeg kan lige prøve at se. Nej, hun har ikke en, der kan danse, men noget, der minder om lidt en fest. Ja, en kage kunne jo godt være god til en fest. Ja. Så skal jeg have en, der synger. Der er lige en mikrofon her. Så den lige herhen. Så den er lige der. Ja. Så skal jeg have... Ja. Det her er Jessie, min ven. Hun skal lige med ind. Ja. Blev hun af der. Og hun skal have et... Lige se det her. Nej. Hun skal jo kun synge. Så hun tager den her, men ingen animation, fordi hun skal ligesom synge jo. Ja. Der. Og så gør den lige større her. Ja. Sådan der. Godt. Jeg har også lavet en, der minder lidt om det her. Den hedder bare skolebal. Ja. Så siger jeg gem, og så skal den hedde en fest. Nej, den skal ikke være privat. Den skal være offentlig, og så siger jeg gem. Så skal jeg vise jer mit værelse, og jeg laver looket bagefter. Ja, det tager lidt tid før den kommer ind. Og jeg har fået så mange likes. Ja, jeg tror nok jeg fik de 40 likes. Ej, nu går den i stå igen. Ej, det må I undskylde. Ej, jeg må lige lukke. Nej, nu kommer det. Ej, der. Nej, altså. Hvorfor driller den så meget? Det må I altså lige undskylde. Det må jeg undskylde, men min computer kan godt drille sådan lidt. Hus. Ja, den er lidt langsom. Jeg hader virkelig, når den gør det der. Okay, ja. Så tør jeg lige mit ladestik ud. Så virker den bedre. Ja, så skal jeg lige ind. Ja, det er sådan lidt. Min kæledyr kommer om lidt ind.
Mit værelse driller så meget. Skal vi lige derhen. Ej, hun driller, mand. Jeg havde nogen gøre det der. Ej, det må jeg undskylde, men jeg vil altså gerne lige have en ny side, når den gør det der, så er jeg nødt til det. Den driller altså helt vildt. 66, okay. Okay, ja, så logger den lige ind igen. Det må jeg undskylde. Det her er min 3. gang, jeg logger ind i dag, jo. Undskyld. Ja. Så... nu glemmer jeg bare det der med værelset. Det er ligegyldigt. Så går jeg ind på min profil. Går ind på look. Og så laver jeg et nyt look. Ja, så gør jeg lige ind på håret. Hvad skal man tage på for et hår? Jeg har meget. Den der. Og så tager jeg bare den der. Og så skal jeg lave den her. Så jeg laver bare et eller andet. Shorts. I må undskylde, hvis jeg nogle gange laver lidt stavefejl. Hvis jeg nogle gange gør. Det kan jeg nogle gange godt komme til. Den her vil jeg gerne have på. Ja, jeg vil gå i chatrum. Gå ind i skatepark. Lad mig se, om der er nogen. Yep, der er nogen. Hun ser flot ud. Nu vil jeg gerne være med. Natasha. Eller ved ikke lige frem, hvad der står. Jeg tror, der står Natasha, jeg ved det ikke. Og hun er ny her, så hende vil jeg gerne lade sig være velkommen med. Hun ser flot ud. Stor 1, 2, 3. Sød eller ond, hvem er jeg? Skriver hun på sin status. Ja, lad mig se. Lad os se, hvad vi kan gøre inde i diamantbutikken. Så skal jeg lige kigge her. Jeg ved ikke, om jeg vil købe noget derinde. Nej, jeg skal lige vælge en pet. Jeg ved det ikke. Vælg en pet. Lad mig se. Ej, det gider jeg ikke, det der.
Og vælg en ven. Lad mig se. Ej, jeg har da flere venner. Det er da ikke kun dem. Nå, det er fordi de andre ikke er på. Okay, skal jeg lige ud igen. Ja. VIP-klub. Skal jeg finde nogle venner? Starcoin. Og ja. Ej, hun tog pengene. Ej, så sender det bare det der. Hun ser flot ud. Tror jeg nok. Nu hacker den igen. Jeg havde virkelig nogen gøre det. Hun ser flot ud. Og hun er i level 15. Ja. Okay, lad mig se, hvad jeg kan få ud af det. Ja, sådan hacker virkelig. Og hun er i level 21. Han kunne jeg godt blive venner ved. Hvis hun siger ja. Hun ser flot ud. Så. Det må jeg undskylde, men jeg har altså ikke så mange venner. Okay, hendes stil er faktisk ret fed hende der. Du har en... Ej, det vil jeg skrive. Du har god stil. Smiley. Det der. Det. Og hun er kommet i et højere level, så er det nok i level 4. Ja, det er level 4, det tror jeg nok. Nej, står hun er i level... Hun er kommet i et højere level. Nå, bare glem det. Lad mig se, hvor meget mere jeg skal... Oh my god, jeg skal bruge meget til næste level. Okay, vi tjener endnu mere farm. For autografer fra andre movie stars. Okay, vi spørger jeg må få en auto. Ja, så skal jeg lige sende noget til hende her. Ja. Må jeg få en auto. Oh my god. Det bliver godt nok fedt at have så mange venner, hvis jeg havde. Lad mig se. Shit. Ja. Jeg har en anden profil, så den tror jeg også lige, jeg vil logge ind på. Undskyld, det er jo min første video, så jeg ved ikke sådan, hvad man skal gøre. Jeg laver bare et eller andet. Ja. Og den hedder Mira. Ja. Så
Så skal jeg lige ind på min egen profil igen. Så det er Mira der. Hun kommer lige om lidt. Det er Mira. Ja, det er min egen profil. Hun er kun lige level 6. Og hun er min bedste ven. Ja. Så skal jeg lige ind på. Jeg må se. Ja. Fifth money. Og så får jeg og jeg vil ikke være VIP igen. Det må jeg ikke. Jeg har fået en besked. Tak. Og jeg skal bare til mig selv. Og så giver jeg hende bare en auto. Ja. Yep. Og jeg laver bare et eller andet igen. Okay, hvad står der? Hey MSP, har det for vildt. Giv gerne en gave, eller SO, please, så er I søde. Har de bedste venner. Og så mangler jeg lige at skrive I. Okay, så jeg kan så ikke lige skrive mere. I søde, har de bedste venner, verden. Og jeg skriver bare et eller andet. Nej, så sletter jeg lige en smiley. Så. Ja. Okay, det må jeg lige undskylde. Jeg skal gå nu. Undskyld, men det bliver en lille kort video, men ja, håber I så med. Tak for i dag.